God dag, mit navn er Henrik Vidal, her kommer fra SAC Solutions, og i det strategiske samarbejde Connect Innovation har vi udbudt et par webinarer som gratis webinarer, blandt andet den her introduktion til Adobe Connect. Jeg kan se, at jeg har en enkelt eller to gengangere, som jeg har mødt før. Jeg byder jer alle sammen velkommen, og håber I får lidt viden ud af, hvad Connect kan bruges til, og om det egentlig er noget, der kan opfylde jeres behov forretningsmæssigt. Jeg lægger ud i dag med at lave en kort præsentation. Nu skal jeg rulle den her tilbage, det har jeg ikke fået gjort arbejde ordentligt her. Men en kort introduktion ved at gennemløbe en præsentation. Derefter laver jeg en demonstration af, hvordan et møderum egentlig fungerer, det som vi også kan kalde et webinarrum, i et standard setup, og forklare de indholdsmuligheder, der er i sådan et møderum. Jeg håber, min lyd den er okay. Jeg håber også, at min videostream går rimelig igennem, og at jeg holder fokus på kameraet, sådan som man hører og bør, når man laver et webinar i sådan en sammenhæng her. I må meget gerne skrive, hvis tak Andreas, hvis lyden ikke er god nok for jer, så kan det være, at I har lydproblemer på jeres side, men det kan vi se godt. Tak Grete. Jeg vil køre videre her. Vi har Adobe Connect er en platform, der kan bruges både til e-learning, til almindelige møder, til webinarer, til lidt større sammenhæng, hvor man har seminarer op til ca. 1500 deltagere på nettet. Det jeg vil gennemgå i dag, det er den mulighed, der er for at understøtte enheder. Det vil sige, det kan være de platforme, der bliver understøttet, den teknologi, der finder anvendelse, den modulære opbygning, der er, hvilke licensmuligheder der er, uden at komme ned i, hvad de koster, og detaljerne i, hvad licensen omfatter. Det bliver ganske overordnet, og det vi har hovedfokus på i dag, det er, hvordan man kan bruge det i webinarsammenhæng. Så er der tilgængeligheden. Det er, hvor let det er at tilgå de webinarrum eller møderum, som skal benyttes. Det er den mulighed, der er for at lave branding, logo, wise og lignende design. Mulighed for at bruge kamera. Hvordan man kan gemme sit webinar i en optagelse og kan publicere den her optagelse, kan konvertere den til MP4. Og så kommer jeg til demonstrationen af møderummet her. Nu kigger jeg lidt ned. Vil I se min øjeblik flakker, fordi jeg kigger ned på præsentationen her. Det vi har allerførst, det er hvilke enheder vi understøtter. Vi understøtter på desktopen, det vil sige en computer, laptop, der understøtter vi Windows-platformen. Jeg kan se, at der er nogle enkelte, der kommer fra Mac-platformen. Den understøtter vi også. Vi understøtter Android, tablets, telefoner og iOS, tablets og telefoner ligeledes. Der er nogle begrænsninger på de mobile platforme, som er dikteret af de krav, der bliver stillet fra platformens udviklere. Men det vil sige, at vi kan tilgå Adobe Connects møderum eller webinarrum for snart sagt alle de platforme, der er tilgængelige i dag, og som bliver brugt mest. Den teknologi, der finder anvendelse, det er, at man har mulighed for at tilgå Adobe Connect via en cloud-løsning. Det er det, vi kalder en hosted løsning, som er en løsning, hvor man har mulighed for at sætte et fornavn op på det, der kaldes en URL, en webreference, en webhenvisning, en webside, og så kan man benytte det som en del af den branding, man kører op mod sin virksomhed. Derudover kan man vælge det, der hedder en on-premise løsning, som er en relativt dyr løsning. Den starter på omkring 250.000, hvor man har mulighed for at sætte en egen server op. Man har mulighed for at lukke alt indhold inde, så man styrer alt indhold, hvad man så kun delvist gør på den hostede løsning. Der er selvfølgelig kryptering på også. Det vil sige, at indholdet bliver krypteret, kommunikationen i møderum, webinarrum bliver krypteret. De webinarrum, som er oprettet og er i brug, de vil altid være tilgængelige, når serveren kører. Så har man mulighed for også
brande ikke kun selve løsningen, som man tilgår, men også det enkelte webinarrum med enten logoer, kommer jeg nærmere ind på, eller farvevalg og lignende på menuerne. Derudover er det muligt at lave en kobling med det, der hedder Web Services API, som er koder, der simpelthen sendes via et interface, eller via enten en browser, eller via et interface mellem to programmer, sendes til serveren, så kan den afvikle ting, som kan benyttes ved oprettelse af brugere, ved trækning af rapporter eller lignende. Adobe Connect er opbygget modulært, og hvis vi starter fra bunden af, toppen på den her liste, det der er grundmodulet, kan man sige, det er en mødemodel, hvor man har en navngiven host, og så har man 100 deltagere. Den kan man selvsagt også bruge i webinarsammenhæng, hvis man ikke har behov for at have større webinarer end 100 brugere. Derudover har vi det, der er en specifik webinar-løsning, Named Webinar Manager, som går ind og kobler et ekstra modul på, som hedder et eventmodul. Det eventmodul gør, at man kan oprette, skedulere i en kalender begivenheder, som er knyttet til et specifikt webinarrum for eksempel, og kan trække statistikker på deltagere og kan bruge det til at markedsføre og invitere til de givne events, der er. Til meget større sammenhæng, der har vi det, der hedder et seminarrum, som bliver benyttet til op til de der 1500 deltagere, mener jeg det er, hvor der er nogle andre muligheder for at skedulere, men det kan også kombineres med det her eventmodul, som gør, at man kan have et katalog med nogle microsites, som man kan promovere sine aktiviteter igennem. Tilgængelighed. Hvordan kommer man ind i et møderum? Her er nævnt et eksempel, hvor man i en browser for eksempel bare indtaster den URL, den webreference, som man skal bruge til et firma, som i det her tilfælde er angivet som mit firma. Rummet, som benyttes, er oprettet som mit-rum. Så når man har indført den her URL, så får man direkte adgang til et møderum, forudsat at den, der holder webinaret, også har givet adgangen til at komme ind i rummet. På de mobile platforme er det lidt anderledes. På iPad, iPhone og Android, tablets eller telefoner, der skal man hente en applikation i den App Store, der ligger, eller Google Play. Den hedder Connect Mobile. I det eksempel, jeg kommer til at vise med et møderum, der har jeg tilgået møderummet, eller webinarrummet, med en iPad, og der vil I kunne se, at den skiller sig ud, den deltager, der kommer fra den her iPad, med det ikon, der bliver vist. Brandingen kommer vi til. Vi kan lægge baggrund ind. Det vil sige, at, og nu viser jeg ganske hurtigt her, og trækker ned. Jeg har lagt en baggrund herind, som hedder Connect Innovation, hvor der er logo på, og hvor der er noget, der modsvarer det, som jeg har fået besked på fra centralt hold. Det ser I også i den præsentation, jeg har lavet hernede. Og I ser branding her ved logo. Det her det er så en PowerPoint-præsentation. Den kan man bruge til at brande med. Man kan vælge at skifte farverne på menuerne her, inden fra den administrative grænseflade. Og man kan vælge at skifte ikon oppe i venstre hjørne, der hvor I ser i den her sammenhæng, at der er et ikon fra Adobe, et A. Det vil jeg også vise jer i det møderum, vi kommer til om ikke så længe. Og vi kan ændre på det login, som vi tilgår et webinarrum fra. Der kan vi også vise vores logo. Jeg kommer ikke ind i detaljerne på, hvordan man sætter det op, men vil kun vise en enkelt af de her elementer. Kameradelen. Der kan vi gøre brug af interne USB-kameraer. Vi kan gøre interne kameraer, webcams, som er integreret i enten Mac eller PC. Vi kan gøre det, at vi bruger et eksternt kamera, et USB-kamera. Der er forskellige muligheder. Generelt så er alle USB-kameraer understøttet.
Og der er selvsagt nogen, der kvalitativt fungerer bedre end andre. Der er vist et eksempel hernede i præsentationen med et billede, hvor vi ser et kamera-input, som er vist fra et konferencerum. Det her kamera-input, det er vist ved, at den givne bruger kan gå ind fra 2 forskellige møderum. Det kan man ikke gøre på en Macintosh. Der har man kun mulighed for at afvikle det, der hedder add-in'et, som skal bruges, når man er vært for et webinar, én gang. Men man kan, hvis man har flere kameraer tilsluttet, via USB for eksempel, kan man vælge at gøre det, at man har sit personbillede, og man har et konferencerum, hvor man holder et kursus fra for eksempel. Det gør webinaret en lille smule mere levende ved, at man har de her live inputs. Men det giver selvsagt også en anden udfordring, hvis man gerne vil give et input i form af en præsentation eller noget indhold. Så er det klart, at så skal man balancere det, som man synes fungerer bedst. Godt. Videre her. Vi har mulighed for at gemme webinaret. Det vil sige, at vi vælger at igangsætte en optagelse. I ser måske oppe i højre hjørne på jeres webinarrum her, at der er en lille rød prik. Den røde prik indikerer, at det her webinar det bliver optaget. Jeg kan så stoppe optagelsen senere og kan sende det ud og publicere det til jer alle, så I har mulighed for at se det igen, hvis I har lyst til det. Alt gemmes, det vil sige alt, hvad der er vist løbende gennem webinaret, bliver gemt i den her optagelse. Lyd, billeder, alt indhold, alt hvad der bliver skrevet. Jeg vil også gerne lige understrege, at når jeg laver den her optagelse, så gør jeg det, at når optagelsen er færdig, så går jeg ind og anonymiserer den chatbot, som vi har liggende over i højre side, hvor I har skrevet i. Simpelthen for at undgå, at der er nogen, der skal kunne genkende jeres navne herinde. Jeg vil gerne sikre mig, at I er anonyme. Så er der mulighed for at fjerne chat for optagelsen, og det er en anden mulighed. Man kan også vælge bare at fjerne navnene, som er det, jeg gør. Jeg vil gerne vise, at der faktisk også har været en dialog. Jeg har mulighed for at fjerne deltagerlisten. Deltagerlisten har jeg ikke med her, men I vil se den i det webinarrum, som jeg kommer til at demonstrere lige om lidt. Vi har mulighed for at distribuere optagelsen via en URL, det vil sige, når jeg har lavet optagelsen i Adobe Connect, så ligger den tilgængelig, og jeg kan bare gøre den offentligt tilgængelig og sende den her sådan URL ud, så kan alle, der har URL'en, afspille den her optagelse igen. Man kan også vælge at downloade den her optagelse i et lokalt format, så det bliver en MP4-fil, en videofil, som man kan lægge på YouTube, og der kan man gøre i forskellige kvaliteter, afhængig af ens eget behov. Det kan selvfølgelig selvsagt også ligge på ens egen hjemmeside. Så, næste skridt, det er, at der kommer en lille demo. Det jeg gør nu, det er, at jeg pauser mit webcam og går videre til, at jeg skal dele min skærm. Og det bliver den første monitor, jeg deler. Så ser vi, hvad der kommer op. Det I ser nu, det er, at jeg faktisk allerede er gået ind i et møderum. Jeg vil lige hurtigt vise jer her, at det jeg har tastet for at komme ind i møderummet, det er den URL her, som jeg har indskrevet. Så har jeg trykket retur, så har jeg fået den her lille jump page, og så er møderummet åbnet op i den her form. Det her møderum, det er åbnet op i det, der hedder add-in'et. Og det er fordi jeg lige nu er logget ind som Henrik Vindal fra den her computer. Jeg har nogle deltagere, som er logget ind, som I ser hernede, over til venstre. De deltagere har ingen rettigheder, udover at de kan høre, hvad der bliver sagt. Jeg kan tildele dem mulighed for at bruge deres mikrofon, eller mulighed for at bruge video, som I ser her. Jeg kan også give dem mulighed for at tegne, og jeg kan promovere dem, så de enten får mulighed for at præsentere, eller være værter i den her sammenhæng. Det vil jeg ikke gøre her. Når I ser Anders Andersen, så er det kun fordi, jeg er logget ind også som vært fra en anden PC, for at vise, at jeg kan gå ind og flytte rundt på brugeren hernede.
Det, der er afgørende her, det er, at den her bruger er vært stadigvæk i princippet, men ser tingene, som en deltager vil se det. I kan se på ikonet, måske at det er gult. Det er en gul bruger. Den her bruger er en grøn bruger, en normal deltager. Og den her bruger hernede, Henrik iPad, er en grøn bruger, men med en mobiltelefon ved siden af, eller en tablet ved siden af. Det er simpelthen den bruger, jeg har brugt til at logge på fra min iPad. Så trækker jeg Anders Andersen op igen. Jeg kan gøre Bente til presenter, og det vil sige, at Bente faktisk har mulighed for nu at præsentere gå ind og klikke her på Share my screen, eller Document, eller lignende, og lægge ind. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil vise jer, når jeg har forklaret, hvad de her forskellige pods, som er indholdsrammer, de egentlig indeholder. Vi har øverst til venstre, har vi en attendee-list, hedder den. Og der kan man sige, at alt, hvad der figurerer her på den hostede løsning, på cloud-løsningen, er på engelsk. Der er ikke nogen oversættelse til hverken svensk, norsk, eller dansk, eller finsk. Vi arbejder på for on-prem-delen, som er den lokalt installerede server, at få etableret en fuldstændig oversat version, som kan vises på dansk. Indtil videre har der ikke været interesse for at få det gjort på engelsk, eller svensk, norsk eller finsk. Godt. Vi har eller deltagerlisten. Vi har chatten, som er den hernede. Vi har en notespot, hvor man kan skrive, hvad man har lyst til. Man kan lave punktopstillinger og lignende som notater undervejs, mens man holder et møde, eller hvis man er ved at afholde en eller anden form for coaching session eller lignende. Vi kan også ændre på farverne på det her meget hurtigt her. Det skulle gerne blive rødt. Den der med. Sådan der. Det kan man også give deltagerne mulighed for at gøre. Det giver selvsagt også nogle udfordringer med at styre, hvem det er, der skriver, fordi der er kun én, der kan skrive ad gangen. Jeg kan gå ind og slette ved at simpelthen trykke på delete på mit tastatur. Så har vi i centrum af skærmen lidt til højre, der har vi det, der hedder en SharePod. Den her SharePod, den bliver brugt til enten at dele min skærm, som jeg lige kort viste jer før, at hente dokumenter ind, eller ændre det her til et whiteboard. Og så har vi en mulighed for at se, hvad der lige er blevet delt for nylig. Der har været et whiteboard op, som er et normalt whiteboard, lidt ligesom det, man ser i et møderum. Vi har nogle filformater her. Jeg har haft en PDF inde. Jeg har haft en MP4-fil inde. Det kunne også være et andet videoformat, der bliver vist herinde og afspillet. Og jeg har en præsentation i PPTX-format liggende. Jeg vil starte med at vise jer præsentationen i PPTX-formatet. Det tager lidt tid at lukke den ind, og derfor anbefaler vi typisk også, at man gør det, at man forbereder det her på forhånd. Du gør det samme, som jeg gjorde før. Den har været åbnet før, så derfor bliver podden åbnet, eller dokumentet, præsentationen bliver åbnet på en måde, så jeg faktisk ser der, hvor jeg er kommet til. Jeg vil gerne helt tilbage her til starten. Det er fra træningsmodulet, hvor jeg også har kørt nogle sessions. Jeg klikker videre. Det vil sige, det gør jeg ikke, fordi den her præsentation er faktisk sat til at kunne køre automatisk. Og jeg ser, at den kører faktisk automatisk. Godt, jeg vil lukke den her stop sharing, så vil jeg gå ind i stedet for at sige, okay, nu vil jeg godt uploade i stedet fra enten min computer, det I så før recently shared, det var dem jeg har her faktisk. Jeg har whiteboard, der har vi kun et whiteboard, der er blevet brugt. Jeg har nogle uploadede filer, det kan være filer, der allerede er hentet ind i møderummet. Jeg har my content, som er det, der ligger på Connect-serveren under indholdsvisen. Der er masser af indhold her. Det vil jeg ikke lige tage udgangspunkt. Jeg har også shared content, som ligger delt for alle brugere på Connect-serveren. Og jeg kan gå ind og tage fra min computer. Nu tager jeg fra min computer, der ser I, at her har vi sti-systemet, altså ligesom stifinderen i Windows, eller ligesom Finder på Mac, der har vi en filstruktur, som vi kan følge her. Nu vil jeg gøre det, at jeg uploader en video. Det tager også lidt tid, så har man forberedt det her på forhånd, så kan man lave en masse layouts herinde. Det vil sige, at det her det er et skærmbillede, et layout.
Og så viser jeg lige om lidt, hvordan man kan lave et andet layout herinde. Fordi som I kan se ude til højre, så har jeg sharing layout, jeg har et discussion layout, jeg har et collaboration layout her. Nu vælger jeg at afspille den her videofil. Det I skal være opmærksom her, det er, når jeg afspiller fra et møderum gennem et andet møderum, så vil I ikke kunne høre lyden. Men hvis I ønsker det, så kan I godt få lov til at høre det, så jeg kan lægge en lille video op i det møderum, vi allerede er inde i. Så vil I kunne se, at der faktisk også er lyd. Og jeg håber, I kan se det her tydeligt. Det jeg kan fortælle jer, det er, at i den her sammenhæng, der er lyden meget synkron med billedet. I ser nede i højre hjørne her, at der er en lille højttaler. Så snart jeg har fat i en videofil format som den her, så kan jeg justere på lyden herinde. Derudover kan jeg også justere på lyden oppe i det lille højttaler-ikon, og kan justere lyden op og ned her. Typisk så er omkring 50% det er okay. Jeg ved ikke, min lyd er formentlig en lille smule højt, så jeg har været nødsaget til at skrue ned. Hvis det er tilfældet, så er det sådan, I kan gøre det. Jeg trykker på cancel her. Mikrofonen. Der har jeg mulighed for at vælge et antal mikrofoner herinde. Jeg har mulighed for at tilslutte min lyd. Hvis jeg tilslutter min lyd her, så vil jeg få et ekko, fordi jeg tager udgangspunkt i den samme mikrofon, som jeg allerede har gjort brug af i det andet møderum. Men hvis jeg aktiverer den, gør det meget hurtigt, så kan I se, at aktiveringen gør, at mikrofonen bliver grøn. Oppe i det øverste ikon her, der bliver mikrofonen grøn med en grøn streg over, når jeg deaktiverer den. Det vil sige, at jeg muter mikrofonen. Men går I ned på deltagerlisten, så vil I se en mikrofon med en rød streg over. Når jeg aktiverer den igen, så kan jeg tale, og I kan se, at den bevæger sig. Jeg håber jeg ikke, jeg fik skabt for meget støj. Så gør jeg det, at jeg kan slå min mikrofon fra igen. Jeg kan også mute mine højttalere, så jeg faktisk kan slå dem fra. Og jeg kan gå ind og vælge et webcam. I det her tilfælde har jeg kun et webcam, og det er faktisk det, der er tilgængeligt her. Det her. Det har jeg allerede brugt over i et andet møderum. Nu går jeg ind, og så skal jeg vise jer, hvad det betyder om lidt. Nu stopper jeg den her del. Der er ikke nogen videopod her. Det er der i det næste billede. Jeg har nogle emoticons, som jeg kan bruge, humørikoner, til at indikere over for verden, hvad det er, der sker, om det er tilfreds med det, om der bliver talt for højt, eller lignende, om det bliver for kedeligt. Når intonationen den forsvinder fra stemmen, og den bare kører nedad, så kan man gøre det uden at forstyrre så meget. Så kan verden få lov til at se, at der er nogen, der udtrykker deres utilfredshed eller deres enighed, og det vil de øvrige deltagere også kunne se, hvis de kan se deltagerlisten. Jeg skifter til det, jeg kalder et nyt layout. Det I vil se her, det er, at man kan selv styre, hvordan de her indholdspot de er placeret. Så den her videopot for eksempel, den kan jeg gå ind, og den kan jeg flytte. Nu ser I her, at ja, nu er jeg på her i det andet møderum, og der er fin forbindelse. Her jeg kan flytte på det her, også samtidig med, at min video kører, uden at det skaber de store problemer. Nu vil jeg gerne pause billedet igen her. Sådan der. Og vise jer, at der er en pot mere her, hvor jeg også har video, kamera og voice på. Det der sker, når jeg skifter mellem to layouts her, som har samme indholdspots, for eksempel kamerapotten her, det gør, at vi har en flydende overgang. Men går jeg op i den første, og går jeg tilbage her, så vil I se, at så er videoinputtet stoppet. Så det man skal sørge for, hvis man gerne vil bruge video flydende gennem en præsentation, det er, at det kører hele vejen gennem de layouts, man benytter. Det er på kamerapotten. Vi har en anden notespot hernede til venstre. Vi har en poll, som er en skemaundersøgelse, spørgeskemaundersøgelse, som jeg også så først, da jeg introducerede her. Nu laver jeg lidt sjov. Sådan der. Så skal vi lave en kort pause. Så skriver jeg ja.
nej, ved ikke. Og så åbner jeg den her poll. Så kan man så vælge her, og jeg kan se, hvad resultatet bliver. Det er, hvis jeg ændrer min svar, så vil den flytte svaret et andet sted hen. Jeg kan gå ind og stille her, hvordan resultatformatet skal se ud, om det skal være antal. Okay, igen. Det var utroligt, den driller det der. Eller om det skal være procent. Det I så henne i min oversigt, det var i procent. Jeg kan lade alle deltagerne se resultaterne, eller jeg kan vælge kun at have dem tilgængelige for mig selv. Jeg kan også gå ind og vælge i detaljer, hvem det er, der har svaret hvad. Så hverken Bente, Henrik eller Claus eller Anders har svaret på noget som helst her. Og jeg kan så slutligt trykke på End Poll. Så sker der det, at de her resultater bliver gemt, sådan at det er muligt at se statistikken også oppe i Adobe Connect i den administrative del. Nu vil jeg vise, at jeg også kan gøre det, at jeg går ind og sletter de svar, der var her. Så clear, og så kan jeg genåbne, og der er vi klar til næste gang, hvor vi skal have en poll. Godt. Det jeg vil vise her, det er, at der over i pods-menuen, der er der også en mulighed for at vælge forskellige pods. Jeg har en SharePod, der er allerede anvendt. Jeg har Notepods, diskussion. Jeg har nogle lister, chatten. Der kan man åbne lige så mange chats, som man har lyst til. Man kan gå ind og lave en fildelings fileshare, som jeg også kommer til at vise i den sidste layout herinde. Og der er mulighed for at lægge links ind til weblinks, som I så på den første side, hvor I kom til webinaret, og der er de her polls. Det I skal være opmærksom på med polls, det er, nu kan jeg ikke vise det her, fordi der ligger ikke andre polls over endnu. Men jeg kan gå ind, og så kan jeg redigere. Og så kan vi se her, okay, vi har en multiple choice. Godt, jeg vil godt lave en ny. Så nu laver jeg en ny poll her. Og så det er meget simpelt igen. Det er fordi, jeg skal gøre noget dybt ud af det her. Det er multiple choice igen. Jeg kunne også have valgt en multiple answers, som vil se sådan ud, når jeg åbner den. Det I så, det var, at den blev døbt poll 2, men at der er en mulighed for, nu skal jeg ændre den til multiple choice her, sådan, at nu hedder den så katten væser. Når jeg så går ind og kigger i select poll, så kan jeg se den, der er aktiv, plus jeg kan se, der er faktisk en mere her. Men går jeg over i podoversigten herover, så vil jeg kunne se samtlige af de polls, der er oprettet, og kan vælge en hvilken som helst af dem. De kan ligge fast i det, der kaldes et layout, som er et skærmbillede, hvor vi har de her indholdspods. Eller man kan gøre det, at man trækker dem ind. Og nu viser jeg noget, som er en lille smule avanceret. Det er, at man som presenter og som vært, host, kan have det, der hedder et presenter only area. I det her presenter only area, der er det kun mig som host, vært, eller mig som presenter kan se, hvad der foregår. Det vil sige, at der kan være en presenter chat til alle. Man kan have en privat chat mellem host for eksempel. Og der kan man lægge forskellige andre elementer ind. I ser også, at nu skal jeg se, om jeg kan få den tilbage her. At der lige nu ligger der en engagement dashboard, så kan jeg se aktiviteten blandt de brugere, jeg har inde i det webinar her. De er ikke så aktive, men er der trods alt nogen, der har svaret på det ene spørgsmål her. Det ser ikke ud som om, der er registreret noget på det andet, fordi jeg selvfølgelig har clearet det. Så har vi det, der hedder en Q&A, Questions and Answers. Den kan man benytte til at styre en dialog blandt deltagere og værter eller præsentatører, ved at man ikke lader alle spørgsmål bevist, men kun de spørgsmål, som man ønsker at besvaret, bliver vist for alle. Det vil sige, at den enkelte deltager vil kunne sende spørgsmål ind, som vedkommende selv kan se, og så vil alle andre, afhængig af hvordan det bliver sendt tilbage, kunne se svaret. Godt, det er lidt en rodepunkt her, men så
Jeg har også den, der hedder weblinks, hvor man har mulighed for at sætte webreferencer ind. Den kommer I til at se efterfølgende. Hvis man har lagt elementer ind i den her sådan POA, som vi kalder den, Presenter Only Area, så skal man være opmærksom på, at de i pod-menuen, lige nu er de markeret som en aktiv. Går jeg ind og deaktiverer dem, så vil de være skjult. Det vil sige, at de ligger ikke i møderummet som sådan. Nu kommer jeg til diskussionsnoterne. Nu fik jeg skubbet til den. Den er nede i højre hjørne, og vi har chatten, som er gjort noget større i centrum. Jeg går videre til collaboration layoutet, hvor vi så ser, at der er noter nede til venstre. Der er chat nederst i midten, og der er fileshare, hvor jeg kan uploade en fil, som så kan downloades af de deltagere derinde. Jeg kan ændre navnet på den her fil, det vil sige, at jeg går herind. Så siger jeg rename. Jeg vil godt have, at den bare hedder sådan der. Så fjerner jeg faktisk referencen til filen. Jeg kan gå ind, og så kan jeg klikke download. Og så vil den gå ind og forsøge at downloade den her fil. Nu vil jeg ikke downloade den, jeg har den allerede. Men jeg vil gerne have, at jeg får ryddet op her. Så jeg fjerner. Og jeg kan vise, at hvis der er flere filer, så kan man downloade dem alle på en gang. Nu fjerner jeg den fil her for at tømme en fileshare. Så ser det sådan her. Her der har vi det der et whiteboard. Hvis man har en iPad eller en Mac eller et tegnebræt til en PC, så kan det være noget nemmere at lave noget intuitivt herinde i forbindelse med enten møder, coaching, hvad det nu måtte være. Men med en simpel mus, der kan det være lidt vanskeligt at styre. Igen, der gør det så gældende, at det kun er en af gangen, der kan benytte sig af det her sådan, tegneredskab. Jeg kan gå ind, så kan jeg markere den her enhed. Jeg kan ændre på farven af den hernede. Mener jeg. Ja. Nu fik jeg tegnet sådan en der. Nu vil jeg godt have markeret der igen her. Sådan. Nu gør jeg det, at jeg laver fill. Sådan der. Nu laver jeg den der rød. Sådan lidt rød. Hvordan gør jeg så? Så flytter jeg den der. Og nu vil jeg godt have fjernet størrelsen. Den vil jeg gøre tykkere. Så bliver stregen tykkere. Jeg kan lave farven rød her også. Sort. Sådan der. Så man har mulighed for at lege med det her og bruge det sådan kreativt herinde. Nu vil jeg godt fjerne de her elementer, så jeg markerer elementerne, og så trykker jeg på den lille skraldespand, og så er de væk, og så er der ryddet op. Det I skal være opmærksom på, at det er webinarrummene vil altid se ud på samme måde som et møderum eller et konferencerum. Det vil sige, har man stillet kopper fra sidste møde, har man fjernet dem, har man kager liggende fra sidste møde, så vil de stadigvæk ligge herinde. Og det samme gør sig gældende i de her webinarrum, ved at der ligger alt materiale, som er gjort tilgængeligt tidligere. Det ligger stadigvæk tilgængeligt herinde. Godt. Nu vil jeg vise jer hurtigt et nyt layout. Som I kan se, så er der nederst til højre en mulighed for at klikke på et lille plus, og der er en lille værktøjslinje hernede. Det jeg klikker på, det er plusset. Jeg har fået mulighed for at lave et nyt layout, som er helt blankt, eller jeg har fået mulighed for at kopiere et af de standard layouts, som allerede ligger inde i det her webinar. I dette tilfælde vil jeg lave et helt nyt layout, som bare hedder nyt layout. Jeg kan skrive et andet navn. Bare kalde det nyt. Jeg får mulighed for efterfølgende også at ændre det. Nu dobbeltklikker jeg hernede. Og kalder det nyt lay. Det er helt tomt. Så I ser en sort skærm nu. Nu går jeg ind og vælger en SharePod. Jeg laver en ny SharePod. Hvis jeg ikke laver en ny SharePod og går ind og vælger den pod, og det vil jeg så vise meget hurtigt, som er fra den første del her, så er det på samme måde som med videoen. Når jeg går herop, så går jeg ind, og så har jeg det dokument, som jeg lige havde oppe, eller den video, jeg lige har oppe. Når jeg så går fra det første layout ned til det fjerde layout, så vil I se, at det er kun en altså en minimering af den her pod. Så der, hvor jeg har repræsenteret den her pod, der vil indholdet stadigvæk være tilgængeligt, og det vil faktisk stå samme sted, som det gjorde. Så hvis jeg spiller lidt videre på den her, så sidder han og griner lidt, og går tilbage, så har vi simpelthen lagt til grund for, at man kan gå ind over nogle andre emner i en sammenhæng her i et kursusforløb, i et webinar, og så kan man springe tilbage til der, hvor man kom fra,
og køre videre med en video eller med en præsentation, man har lyst til. Nu laver jeg en lidt rodet opsætning her, men jeg har også mulighed for at lægge den her ind igen. Det jeg også kan vise jer, det er, at vi faktisk har mulighed for at vælge, at et billede skal være stort. Jeg vælger lige mit webcam igen. Nu er det her billede meget stort. Nu skulle det gerne blive lidt mindre, men da der ikke er flere webcam inputs her, så vil I kun se mit som det store her. Der er en mulighed for, at man kan have flere webcam på samtidig fra flere deltagere. Så. Nu gør jeg lige mere lille, så den kan ligge i midten. I kan se, når jeg trækker her, jeg kan gøre alle de her pods lige præcis så store eller små, som jeg gerne vil. Jeg kan placere dem, hvor jeg har lyst. Så jeg kan egentlig lave layoutet på den enkelte skærm, på det enkelte skærmbillede, fuldstændig som jeg selv synes er bedst. Jeg skal lige hurtigt vise jer her en gang. Hvis jeg skal ind og lave baggrunden om, så har jeg her, gør det lige langsomt igen, møde, præferencer. Der er en mulighed for at gå ind at uploade. Det gør jeg så fra min PC her. Nu skal vi se, om jeg ikke er så heldig, at jeg har en baggrund. Det har jeg sådan der. Og se om vi kan lykkes. Sådan der. Nu står den til bunden til højre. Jeg kan også vælge, at den skulle være i top left, så se, hvad der sker med billedet herinde, hvis jeg har mulighed for det. Nu vil jeg gøre det, at jeg siger, at det er egentlig okay. Så ser I så, at baggrunden er tilpasset. Det er en del af den branding, man kan gennemføre herinde. Jeg vil gøre det, at jeg sætter den tilbage til standard. Og så vil jeg vise jer, hvordan I sletter et layout her. Det gør jeg simpelthen ved at klikke på det lille kryds, eller gå op i den her bar, hvor jeg har Manage Layouts. Så kan jeg få lov til at vælge, hvilke layouts jeg gerne vil lægge herinde, hvilken rækkefølge. Det kan nogle gange være lidt nemmere end at bruge den lille layout bar over til højre. Men generelt så kan det være også okay at flytte rundt på tingene over til højre, som I kan se her. Der er en ting, som kan være væsentlig, som jeg ikke ved, om I selv har gennemløbet, men det er, at når vi er inde i et møderum, så kan det være nødvendigt at lave et gennemløb af, hvordan lyden egentlig fungerer, og man kan høre, hvad der sker inde i webinaret. Her der har jeg mulighed for at afspille en lyd, og så kan jeg høre, om der kommer lyd. Derudover har jeg mulighed for at vælge den mikrofon her, som jeg nu vil bruge. Jeg kan lave en optagelse af, hvordan lyden er, og jeg kan afspille lyden for at høre, om den egentlig er okay. Derudover så er der en lydindstilling, som gør, at den måler på stilhed, som også er med til at forbedre kvaliteten. Og her vil I se, at stilheden den er sat til 0. Mikrofonniveauet er sat til et bestemt niveau, og så har den sat lyden op herinde. Og jeg vælger min røde mikrofon igen. Ja, jeg har mere eller mindre vist jer, hvad jeg synes, jeg kunne vise jer inde i det her møderum. Når I går ud eller et webinarrum, så skal I gøre det typisk, hvis I er værter, at I går ned og vælger End Meeting. Det er så, fordi webinarrummet er egentlig baseret på et møderum. Der var en ting, jeg lige skal huske at vise også, inden jeg gør det her. Hvis I trykker på Exit, så bliver indstillingerne for møderummet ikke gemt. Hvis møderummet står i principielt åben, som værende ikke lukket. På samme måde som hvis I ikke har ryddet op i et møderum, og har egentlig har lukket døren derind til efterfølgende, så døren står åben. Hvis I trykker på End Meeting, så bliver alle indstillinger herinde, de bliver gemt. Alt indhold, alle notater og lignende bliver gemt, og alle de rapporteringer, der kan gøres op til Adobe Connect, som man kan trække rapporter på, bliver også gemt. Det jeg mangler at vise jer, det er, at vi faktisk også har en mulighed, som ikke så mange andre produkter har. Det er, at vi kan lave det, der hedder Breakout Rooms. Her har vi en mulighed for at fordele deltagerne i forskellige værelser. Og det gør vi sådan der. Og det vil sige, at hvis nu vi er i opgaveløsningsmode,
Så kan vi lægge de her deltagere ind, så de kan ligge i deres egen lille gruppe, som de kun kan tale med. Det vil sige, at de kan ikke høre mig, når jeg står heroppe. De kan ikke høre, altså rum 2 kan ikke høre rum 1. Men jeg kan gøre det, at jeg kan træde ind i det her rum hernede. Så kan jeg tale og deltage i den dialog, der er i rummet. Jeg kan give instruktioner eller lignende. Og det samme kan jeg i rum 1. Hvis man på forhånd har lavet et design af sit layout, så vil der, hvor man starter breakout-rummet fra, der vil det være det, der bliver taget udgangspunkt i til de efterfølgende breakout rooms, der bliver brugt. Så kan jeg vise her, at nu går jeg ind, og når jeg starter breakout room, jeg står selv i det her rum, og jeg kan gå ind og slutte breakout rooms. Nu skal jeg se, om det her det fungerer, fordi det der så er mulighed for, når jeg efterfølgende går ind og kigger herop, det er, at jeg har mulighed for at se faktisk det, der er blevet bearbejdet, det der er blevet arbejdet med i de enkelte breakout rooms. Jeg kan tage chatten derfra, jeg kan tage filerne, der er blevet uploadet og lagt til download, jeg kan tage de noter, der er skrevet, og jeg kan tage et whiteboard derindefra. Nu vil jeg ganske hurtigt vise, hvordan det fungerer ved at gå ned i det her breakout room. Nu tager jeg toeren, og så laver jeg en lille streg herinde, og et total stiliseret. Nu går jeg ind, så ender jeg det her breakout room, går op igen i plenumgang, og så har jeg mulighed for at vælge den her. Og det var toeren, og det var whiteboard, og den kan jeg så vise til alle. Det vil sige, at resultatet af en opgaveløsning i et enkelt rum kan blive vist i plenum. Det var lidt væsentligt, at jeg også fik det med, men det er så vist nu. Jeg kan skjule den her igen, og jeg kan maksimere den. Nu skjuler jeg den helt. Nu skal jeg sørge for at rydde op herinde. Så det jeg gerne vil gøre nu, det er, at jeg går herop og remove all rooms. Så har jeg faktisk slettet alt. Men man kan gemme nogle af de her informationer efterfølgende, hvis man vil hente dem op i plenum. I det her tilfælde, der sletter jeg alle rummene. Det vil sige, at næste gang jeg laver et breakout room, så starter jeg fra scratch helt fra bunden. Inden jeg går videre, så vil jeg høre, er der mere, I godt kunne tænke jer at se eller høre om herinde? Fordi så vil jeg se, om jeg kan få det med. Ellers har jeg nemlig et par spørgsmål, som jeg godt vil stille, og som jeg gerne vil bede jer om at svare på. Nu er jeg tilbage her. I må meget gerne svare på de polls, jeg har sat op, om hvorvidt I ønsker at blive kontaktet efterfølgende, og om I fik noget udbytte af webinaret. Og jeg starter mit webcam igen. Det I så her, det er, at jeg har pauset mit webcam i et webinarrum, hvorefter jeg kan bruge kameraet i et andet webinarrum, når vi taler PC. Det kan man ikke gøre på de mobilplatforme, men man kan godt bruge en iPad for eksempel til at være med til som hjælp til at styre et møde eller et webinarrum. Fra Mac'en kan man også styre et webinarrum, men man har ikke mulighed for at lave de her sådan multiple eller flerdimensionelle inputs, desværre. Okay, jeg skulle genåbne de her polls. Jeg beklager, at I har ikke mulighed for at se og klikke på de her polls, men hvis I vil udfylde noget, tak skal I have. Så vil det være rigtig dejligt. Ellers har jeg bare herfra at sige mange tak for jeres deltagelse. Som sagt håber jeg, at I fik et godt udbytte af det her. Og jeg håber at se jer igen, enten til en tilsvarende session omkring introduktion til Adobe Connect, eller nogle af de øvrige webinarer, vi udbyder gratis herfra. Jeg kan gøre opmærksom på, at der også er webinarer i marts måned, den 22. marts, er vi inde og have en
tv og lysmand inde og lave nogle forslag til, hvordan man kan sætte dramaturgien op i et webinarrum, hvordan man kan justere inputtet med kamera i et webinarrum af professionel vej. Og det er måske noget, der kunne have interesse for jer. Det ved jeg ikke, men det må I jo selv bedømme. Tak herfra. Hej.